Jeg har regnet ud, at jeg de sidste 10 år har brugt 16.749 timer på at tage handsker af. Og så skal jeg slet ikke begynde at snakke om alle de rap, jeg har fået over nallerne. Så jeg har lavet et device. En maskine. En sugegøj 3000. Og så kan de forbandede handsker blive suget af et snuptag. Ja. Så kører det hele ligesom lidt nemmere, ikke? Der findes ingen dårlige idéer. På Danmarks bedste mindste idé.dk kan du anerkende dine kollegaers tips, tricks og tiltag. Og det behøver ikke at være en sugegøj 3000.